til at præsentere finalisterne i kategorien Årets Varmepumpefirma. Skal jeg byde velkommen til Dan R. Pedersen, senior partner hos BDO Danmark, og erhvervskvinde og foredragsholder Anna Thyssen. Så skarp. Goddag. Bliver jeg lige kaldt seniorpartner der? Jeg er ikke engang 50. Men er det værd? Hvad? Ja. Det er også god nok. Jeg vil sige, jeg er fra BDO, og vi er rigtig glade for, at vi må være med til det her. Fordi at I gør jer umage. Det kan vi godt lide. Arbejde folk, der gør sig umage. Så tak for det. Hej, jeg hedder Anna, og jeg kunne se, at I alle sammen blev lidt nervøse, da revisoren kom på banen i forhold til, hvad I nu trækker fra. Nå, men jeg synes, det er mega fedt at være her. I ser jo super skarpe ud, og næsten alle lytter. De fleste lytter faktisk slet ikke, men pyt nu være med det. I har forhåbentlig en fest. Jeg kan forstå, det er både julefrokost, sommerfest, corona-afslutning og prisuddeling. Så skal vi ikke komme i gang? Det gør vi. Årets finalister er... Årets varmepumpefirma med op til en enkelt ansat præsenteres her i samarbejde med BDO. Og finalisterne er... CG Teknik og Service. HH Klima. Livi Køleteknik. Lennart Ejby Hansen. Varmepumpemesteren. Vestkystens Klimacenter. Så hold så jeres mund. Årets varmepumpefirma 2021 i kategorien 0-1 ansatte er Lennart Ejby Hansen, APS. Vores varmepumpefirma med op til en enkelt ansat, og her kommer han så. Giv ham en stor hånd, Lennart Ejby Hansen. Ja. Jeg tænker, at de fleste af jer undrer jer lidt over det her navn, jeg har i år. Det er faktisk, fordi jeg har solgt mit firma, og så skulle mit gamle firma have et nyt navn, og det blev så mit eget navn. Så jeg har også prøvet at vinde. Fedt, tak.